RCØ anbefaler, at der foretages tubeskift 1 gang ugentligt og ved behov, for at forebygge ophobning af sekretskorper på og i tuben, samt at forhindre luftvejsinfektion. Spørg brugeren, om brugeren er klar til at få foretaget et tubeskift. Inden du starter, skal du spritte dine hænder. Og tag handsker på. Inden tubeskift skal den rene tube klargøres. Start med at komme tuben i klorhexidinsprit. Det er klorhexidinsprit 0,5%, der bruges til at desinficere tuben. Du kan eventuelt stille klorhexidinspridten bag ved beholderen, så du er sikker på, hvad det er for en beholder, der indeholder klorhexidinsprit. Kofslangen må ikke komme i klorhexidinen, da det kan gøre den utæt. Hvis der er kof på tuben, tjek altid, at koffen er tæt ved at komme luft i koffen. Hvis koffen er utæt, vil der komme luftbobler i klorhexidinen. Desuden er dette med til at rengøre koffen. Mens tuben ligger i klorhexidin, skal du rengøre kofslangen. Kom klorhexidinsprit på en ren gasesvaps og aftør kofslangen. Når tuben har ligget 1 minut i klorhexidinsprit, skal den i sterilt saltvand. Her må kofslangen godt komme med. Når tuben har ligget 1 minut i sterilt saltvand, kan du tage luften ud af koffen igen. Og placer tuben på et rent stykke gaze. Du skal igen spritte dine hænder og tage rene handsker på. Spørg brugeren, om brugeren er klar. Hvis brugeren er klar, kan du starte med at fjerne den gamle forbinding. Forbindingen krammes ind i handsken og kasseres. Du skal igen spritte dine fingre og tage rene handsker på. Vær opmærksom på at placere den klargjorte tube inden for din rækkevidde. Når brugeren er klar, skal du koffe ud, hvis brugeren har en kof på tuben. Selvom brugeren er koffet ud, skal der af sikkerhedsmæssige årsager altid koffes en ekstra gang ud, inden du fortsætter med tubeskift. Du kan nu gå i gang med at løsne båndet til trakeostomien. Når du løsner båndet, skal du være opmærksom på at holde på tuben, sådan at brugeren ikke kan komme til at hoste den ud. Når brugeren er klar, kan du tage respiratoren af. Før i en glidende bevægelse tuben ud af brugerens luftrør og placer den i en beholder. Før i en lige så glidende og rolig bevægelse den klargjorte rene tube ned og tilslut respiratoren igen. Fikser tuben med båndet. Båndet skal fikseres, så der kan komme en finger ind under hver side. Hvis der er behov for det, kan du igen koffe brugeren op.
Start med at spritte dine hænder igen og tage handsker på. Du skal nu rengøre den brugte tube. Start med at komme koldt vand til tuben, samt uparfumeret opvaskemiddel. Hvis der er mange skorper, kan du eventuelt lade tuben ligge lidt i blød, før du fortsætter med rengøringen. Hvis der er kof på tuben, skal du komme luft i det, for at sikre en effektiv rengøring af koffen. Tag din tuberenser og rens tuben indvendigt, for at sikre, at der ikke sidder sekretrester tilbage indvendigt i tuben. Du kan eventuelt også bruge tuberenseren til lige at skrubbe op ved kraven ganske forsigtigt, hvis der sidder noget indtørret sekret. Ret tuben ud for at se, om der er sekretrester tilbage. Hvis der er, fortsæt med tuberenseren, indtil tuben er helt ren. Du skal igen spritte dine hænder og tage rene handsker på. Tuben, du lige har rengjort i vand og sæbe, skal igen i klorhexidinsprit 0,5% i 1 minut. Du kan sagtens anvende den klorhexidin fra tidligere, da klorhexidinen er bakteriedræbende. Vær igen opmærksom på ikke at komme kofslangen ned i klorhexidinspridten. Mens tuben ligger i klorhexidinsprit, skal du igen rengøre kofslangen. Kom klorhexidinsprit på en ren gasesvaps og aftør kofslangen. Når tuben har ligget i klorhexidinsprit i 1 minut, skal den over i det sterile saltvand. Saltvandet kan ikke genanvendes fra tidligere. Når tuben har ligget i sterilt saltvand i 1 minut, kan du tage luften ud af koffen. Placer tuben i en ren beholder, og dæk eventuelt tuben med et stykke rent gaze eller et låg med huller. Det vigtigste er, at beholderen ikke er lufttæt, da der så kan danne skimmelsvamp i tuben.